Og Axel, vi er simpelthen ved at være klar til en sjælden optagelse, der hedder Fede John vasker gulv, tabte stativet, vandet løber derude, og jeg har skiftet til badetøj og shorts på, bare tær. Og så jeg har vasket gulv. Jeg tror ikke, jeg har vasket gulv i år. Og man må tale over, at jeg måtte vaske gulv hver weekend. Jeg tror, jeg lider af støvallergi. Det er derfor, jeg går og er så syg hele tiden. Og vi har brug sæbe her klar. Og vi skal bare have noget vand. Og det her toilet trænger også rigtigt til rengøringen. Vi har badekarret trænger også. Nå, men nu vasker vi gulv. Og fylder spænden op med varmt vand. Og så vil jeg hælde noget brun sæbe ned i. Vi sætter kameraet her. Det er en sjælden optagelse. Vi får lovet af sæben. Og så er klar. Men det varme vand skal kun op til toppen af den hvide der. Det vil ikke være sådan en. Og vi har minutter mere. Og det er ved at være klar, så prøver vi at stoppe en varmvind. Og hælder en smule sæbe i. Og der går lidt sæbe i vandet. Så er det simpelthen... hvad nu med? Jeg trykkede på et eller andet der. Vi optager stadigvæk her. Og vi forsøger nu. Vi starter simpelthen herudefra. Og stiller lige kameraet her. Men jeg vil forsøge at få vasket gulv hver uge nu. Og støvsuge. Fordi jeg lider muligvis af støvallergi. Så... lad os se, hvordan det går. Så vandet ind i stuen her. Det er princippet, der man døber. Det hedder en svaber. Døber man den ned i varmt vand. Så lige opløses. Det er for meget sæbe i. Der er ikke meget der kommer i. Så bliver man nødt til at trykke den af, ellers så kommer der vandskade på parketgulvet. Så er det bare med at gå i gang. To gange. Men jeg gør det næste uge også. Hver weekend må jeg gøre det her. Ellers så synker mit hjem hele sammen. Så det er heldigvis nemt at gøre rent nu. Jeg har ikke så mange ting med.
Ja, det er rigtig dejligt. Jeg har et tyk. Men fortsætter med forstuen. Som sagt, tager det værste nu, og så er det hver weekend, jeg må holde med. Så jeg overvejer det bedste på det nu. Jeg vil simpelthen prøve med fortsat i stolen her. Så skal jeg ud i vinduet ude i køkkenet, så der bliver gældetrøj. Det værste pletter. Så hvis har man støvallergi, så bliver man altså nødt til at holde sig hjem på en. Så tror jeg, det jeg har. Det vil heller ikke være mærkeligt, hvis jeg lige har støvallergi. Både i år, i lille indværelses lejlighed, der er meget ekstremt støvet. Så der spiller jeg mad og alt muligt. Der var bjergstøv under min seng. Jeg vil lige åbne det køkken ud, så der er træk. Tæpper på og masser af møbler og reol og mere mangler af reol. Jeg to. Jeg lige forsøger at gøre hjørnet færdigt her. Så, det er bedre end ingenting det her. Nej, der er for meget vind på nogle steder. Så det bliver at komme væk. Prøv at lampe på det her. Og jeg er næste weekend, så får jeg taget ledninger og paneler og det hele der. Jeg kan lige forsøge at tage det værste. Jeg kan ikke rigtig komme til. Så. Men jeg gider ikke en dag i det her. Men det er altså også bedre end ingenting. Så det må bare være som det er nu.
kassen nede. Det blev der. Jeg bruger det sidste. Men jeg kan ikke rigtig komme til herinde. Nå. Har vi den rigt her. Batteriet lægger fotostativ og tasker og stole. Så rykker det ud her. Men ja. Men der er ikke plads nogen steder. Stille kamerastativ her. Så. Bare for at se noget nyt. Jeg kan næsten ikke engang stå. Det er også lidt ikke zoom. Så, men ved du hvad, så vil jeg ikke på godt og lige få det gjort lidt. Så der er stadig mange ting, så man kan ikke komme i bunden endnu. Det er bedre en ting, det her. Så. Jeg bruger ikke det her rum, så jeg bruger kun til tøj, og sover ikke herinde, så der er ikke så snavset herinde. Nu vil du simpelthen lige døbe. Sidste gang. Og så den lille kan man filme her. Men ja, vi vil tage det værste her. Men det var bedre end ingenting, og så må jeg jo fortsætte i morgen. Så det er bare det værste. Man kan ikke holde ringfangen nede på den måde, det er bare taget det værste. Så jeg kommer aldrig på.
til kaffen. Den her kød tabte en masse vand. Ja. Så må de gøre det over et par gange. Så må de rydde kluden over. Det er også, men jeg er bedre end ingenting. Skyder kluden op. Vi går ind og tørrer det sidste over. Jeg ved ikke, hvor lang videoen er nu. Den er 17 minutter, så vi starter om 19 minutter snart, det skal være under 21 minutter. Men vi lægger kluden til vask, og det er ulækkert badekar, det hele er ulækkert. Vi skyller det her hoved af her lidt. Det må være sådan her for nu. Det er ulækkert. Ja, men det må jeg se på. Jeg kan ikke gøre det med en hånd. Det er helt uafskueligt. Så. Nu vil jeg skulle lave en frisk kande kaffe. Så jeg gør hver uge, ellers så falder mit hjem hele sammen. Så det er sgu ikke sjovt. Men det var en lang video, skal vi ikke bare stoppe her? Så vil jeg lave noget kaffe. Og kort.